Hej alle sammen, og velkommen til en episode mere af Feed the Beast Infinity. I dag, der leder vi efter sand i Masses hus. Det var nemt nok at finde. Ja, så tager vi lige lidt og går hjem igen. Så vores hus, det er... Han har lavet det her. Hvad er det her? Klamt. Her. Hvad er det her? Portalrum. Fancy. Eller ikke? Bip, sådan der. Okay. Så det skal vi smelte. Nej, det skal vi ikke. Eller skal vi? Det kan jeg ikke huske. Hvad skal vi lave? Vi skal lave sand og sætteskort. Ja. Så vi laver to stakke af dem, fordi jeg ved, jeg kommer til at... Ja, jeg skal polarize det. Jeg ved, jeg kommer til at bruge det igen. Og den her, den står stadig og arbejder. What? Tæller covers som det? Ah, det er jeg sgu ikke. Nå, hvordan gør vi så med det der? En stær? Ja, det gør jeg vel. Okay. Skal vi lige lave en trappe her? Sådan. Easy life. Så skal vi have sat den herinde. Det gør jeg sådan her. Bip. Sådan der. Så virker det. Fedt, mand. Jeg skal kun bruge én stak sand. Nu har jeg lige taget lidt mere. Jeg håber, han har det ok med det. Okay. Så bip. Så har vi to stak af dem. Så tænder vi for det. Og så venter man. Så venter man. Så imens det sker, så kan vi jo, det her det står også bare køre. Lejt her det. Det kan jeg egentlig ikke tjekke, kan jeg? Hvis jeg klikker på den her. Okay, den er snart færdig. Der mangler en endnu. Så skal man bare stå her og vente. Zip. Mangler den ikke en? Det var den sidste, okay. Fed. Så har vi forhåbentlig nok af det. Så 90 skal vi have. Vi skal have 90 4K. Nej, vi skal have 90 okay, 10 16K, 30 4K og 90 1K. Nej, vent, hvad? Nu skal jeg tænke igen. 16K. Ja. Og så skal vi have 10 af. Så skal vi have 30 af dem her. Og så skal vi have 90 af dem her. Ja, right. Det kræver... Så skal jeg tjekke, er det 90? Så skal jeg tænke her. 4K. Vi skal have 30. 30 4K'er. Jeg ved ikke, om min lommeregner overhovedet har ret. Jeg tror, det er 90. Det er derfor, man skal have autocrafting. 16K storage cell. Nu må se her. 4K. Vi skal have 10 af dem her. Vi kan sige 30. 30, og det skal sige 30, 60, 90. Ja, okay. Nå, hvad skal vi ellers have? Altså, vi mangler egentlig kun logic processors. Det kan vi jo så gå i gang med. Prime Silicon Redstone og Prime det der. Det vil sige, vi skal have 90, 64, så 74, 84. Og så er det, så det er 20, og så 64, det er 6. Så det er 26, en stak og 26, vi skal have. Gold. En stak og... Hvad fuck? Åh. Det skal jeg bruge til noget. Sådan der.
Og så skal vi have en logic press. Jeg skal lige flytte min mikrofon. Logic press. Så skal vi lige fjerne den der. Så skal vi lægge den der ind. Og så skal den lave det der. Sådan der. Og så skal vi have, imens så kan vi lige hætte den redstone. Der skal vi også have en stakker 26 af. Sådan der. Og silken. Silly. You silly. Sådan der. Easy life. Vi kan lægge de her oak covers ind. Så, der, så har vi de materialer. Til den, så snart vi skal bruge dem. Men den skal lige lave det her først jo. Fuck, det er dejligt med en automatisk inscriber. Jeg behøver ikke putte speed upgrades i. Jeg kunne putte... jeg kræver et acceleration card. Acceleration card her. Flux crystal. Og advanced card. Og det laver du med en calculation processor. Hvilket vi ikke kan nu. På grund af, at det ikke er færdigt derovre med seedsene. Men ellers så er det jo egentlig fint nok. Altså det er jo ikke en, det er ikke en dårlig recipe. Mange er det, man kan putte i. Man kan putte tre i. Fordi den er lidt langsom, den her. Det er den sgu. Det må man, det må man lige sige. Det er den sgu. Altså det, no doubt. Den er langsom. Men jeg ved sgu ikke hvad, altså, det er meget vente. Altså man skal bare vente og vente og vente. Man kan ikke lige charge. Nej, man mangler ikke noget charge, okay. Jeg skal lige brække mig her. Så hvad skal vi lave imens vi venter? Sådan der. 1K, hvad kræver de ellers? Altså... er der nogle materialer, vi ikke har over? Vi skal ikke have en 4K, vi skal have en 16K. Vi skal have en 64K. Iron, det har vi. Quartz glass, hvordan er man gør det? Det er quartz dust. Okay, så vi skal have... så hvis vi siger en stak, så skal vi have en stak, en stak og 16. Så hvis vi nu tager quartz, en stak og sådan her. Og så skal vi have glas, der skal vi have en stak. Sådan der. Og så skal vi lige fucking polarize det her. Wait, what? Quartz. Vi skal have en stak af 16. Sådan det var. Vi kan lige se, hvor langt den er med det her jern her. Det er den sgu stadig i gang med. Der er rigtig, rigtig meget jern. Altså, der var 1000 år, så vi kommer til at have 2000 jern eller sådan noget. Fuldstændig insane. Og jeg har selvfølgelig ikke automeret det her fuldstændig endnu. Ja, altså, når jeg har sådan deep storage units til nogle af tingene, til nogle af årsene og sådan noget, så kommer jeg til at lave så det her automatisk kørt direkte ind i ME-systemet. Og når det gør det, så kan man jo have... en draconic chest og en ME export boss, som tager ting ud af ME-systemet. Du sætter den til, at den for eksempel skal tage... du kan sætte den til, at den skal tage alle de forskellige ores, du skal have smeltet. Det tager den ud af ME-systemet, og putter den ind i draconic chesten. Draconic chesten smelter det så, og så tager den det så videre tilbage ind i ME-systemet med ingotsene. Vi vil sige, alle ores, der lander ind i ME-systemet, bliver smeltet. Hvilket er sådan noget, jeg selvfølgelig skal have på et tidspunkt, men ikke lige nu. Jeg synes, det er meget smart, man kan sætte dem her på. Det skal være meget smart. Så skal betale den her. Jeg har ikke noget til den her. Den her, den fører over til... Doc Pepsi Porns hus. Her, eller Ruskyville, som de kalder det. Og så den her, den fører over til Masses hus. Og den her, den er den, jeg bruger til sådan, når jeg er på eventyr. Men jeg kører den her Digital Mine, jeg burde tjekke op på den. Fordi... at... vi kan lige lade det her kortsglas først. Sæt det over. Så kan vi gå hen og tjekke på den. Altså, det er fedt, at de lavede Twilight Forest-portalen her. Fordi det er sådan...
det ved siden af mit hus. Og så skal jeg ikke gå langt for at komme derhen. Kører den stadig? Så det ser ikke ud til at grave sig selv væk. Kører den stadig? 9, 8... Ja, den kører stadig. Gør der ikke. Og så selvfølgelig den her, den bliver tømt. By the way, grunden til, så tænker jeg, men der skal jo være en transfer node fra den her til den her. Det troede jeg også, og det sagde jeg også til at starte med, det virkede fint. Så fandt jeg, der var den her funktion, auto eject, hvilket at den så ejecter itemsne ud af dens fucking røv, så den bare står og skider. Nu står den her ikke og blinker, nu er det godt nok. Og plus her, der bliver det, der er det altid det her tidspunkt, altså der er ikke nogen, tiden ændrer sig ikke. Så det vil sige, at jeg havde den i overworlden lige det første stykke tid, da jeg lavede den. Og der hver gang det var nat, så kørte den ikke mere. Det gør den nu. Den kører hele tiden. All the time. Fordi det er altid det her tidspunkt. Det kan godt være, at solpillerne genererer ikke lige så meget strøm, nu når det er her. Så jeg kun kan have én speed upgrade på. Der er så også mange flere materialer. Og jeg har også fundet en mere af de der Overting 2. Dem havde fundet en mere af. Så næste gang, når den så er færdig med mine der, så kan jeg så bare rykke den. Hvor mange blok var det egentlig, det manglede? Tjekker lige. Tilbage ned. Bip. Så skal vi ind her. Og så skal vi lige heroppe og tjekke. Sådan der. Den mangler stadig 19.000. Og jeg ved så ikke, der er selvfølgelig stadig nogle ting. Altså, det er ikke kun års det der. Det er jo også alt muligt andet. Jeg tror sådan, at stadig har en eller anden form for dirt, og bladene her, det graver den også, og jeg får uendelig sticks, altså jeg kommer aldrig til at mangle sticks igen, fordi af en eller anden grund, jeg ved ikke hvad det er, den får det fra, men der er en eller anden blok, som giver sticks, og det graver den, så jeg får rigtig mange sticks, og jeg ved ikke hvad det er for en blok, men okay, altså sticks, det, man kan aldrig mangle sticks, altså, det kan man sgu ikke, lad os se her, se der er lidt sticks her, og jeg kiggede sådan, ja, der er sticks her, jeg kiggede, da jeg kiggede i morges, da jeg sådan stod op, selvom det er stadig i morgen, men sådan i morges, der stod op i hvert fald, der kiggede jeg, og så var der bare fuldstændig fyldt med dirt, og der var fyldt med sticks, altså sindssygt mange sticks, og fyldt med alt muligt, altså den her heist, den var sådan hernede til, ikke også, og der var ret meget lort, især rigtig meget jern, og det er så der, jeg har det jern fra, fordi så kiggede her, så var der bare sygt meget jern. Den havde så også minet sin egen solpanel og sin egen ender chest og sin egen energy cell og alt det der. Så det blev jeg så lige nødt til selvfølgelig at fikse. En måde at fikse det på egentlig, det ville det bare være at sætte max layer til lige under mineren. Det ville da være en god måde at fikse det på. Det ville det sgu. Nå, er de her færdige? Nej, det er de ikke vel. Nej, de er på 80%. Fed. Okay. Så prøver vi lige at lave det her imens. Så hvordan var det? Det var sådan her. Og sådan her. Easy life. Bip bip. Så lavede vi en stak. Kan vi lave mere? Vi kan godt lave mere, men jeg kan ikke lave mere. Fordi så kommer bare til at lave alt for meget. Kører den her stadig? Det gør den sgu. Den må så være, hvor langt er den? Ah, den er snart færdig. Og så kan vi, når vi har gjort det her, så kan vi sætte den til at lave det der silicon processes også. Ikke silicon processes, silicon ting. Yes. Masen. Ej, okay. Så ja, den her, den står bare og kører. Åh, den er færdig nu. Fed. Så skal vi have dem her, og så skal den så lave 90 af dem, så det vil sige, at vi skal have det her ind her, det her ind her, og dem her ind her, og så kan I se, så forhåbentlig virker den. Ja, den virker. Kan ikke crafte. What? Han bruger nok et eller andet forkert crafting table, eller sådan noget. Sådan der. Så hvad mangler vi ellers? Igen, vi skulle have 90 af dem her.
Vi mangler selvfølgelig 4K. Vi mangler 30 calculation processors. Men det kan vi ikke gå i gang med før. De der, de er færdige derovre. Og når de er færdige, og hvad skal vi egentlig ellers bruge til dem? Når de er færdige, så glas og redstone. Men når de, ja, jeg skal lige, hvad var det jeg sige? Når de er færdige, så skal det nok også passe med de her seed til over færdige. Og det der den Crystal Growth Accelerators, ellers så vil det tage så meget lang tid, og de er færdige. Pure Service Quartz, ja. Det er done. Og så kan vi slukke for den, så den ikke bruger så meget af vores strøm. Det bruger stadig ret meget strøm, at den tændt. Vi kan lige kigge på vores batterier her. Man kan se, jeg opdagede faktisk, at det her er en indikator på, hvor meget strøm der er i. Og det her, det er der sidste batteri. Batteriet igen, det går sådan. Nå, det har jeg ikke sagt, fordi den episode smed ud, på grund af, der var for mange, der skrev til mig i den. Strømmen kommer ind bagved her, så går den ned her, op her, ned her, op her, og så går det ud af bagenden igen. Så det vil sige, at det her, det er sidste batteri i rækken, og det er fyldt. Og det er nat, så det vil sige, at det er det ikke så meget længere. Ja, se, nu begynder det at blive tomt. Plus at, ah shit, hold da kæft, jeg fik et chok. Okay. Fuck man, jeg fik et chok. Det vil sige, at de her batterier, de kan også holde lidt strøm. Nu skal vi lige lade være med at dø her. Farvel. Bitches. Og I skal også lige se den bedste skraldespand nogensinde. Prøv at se. Man gør sådan her. And it's gone. Fuck, jeg fik et chok, mand. Hold nu kæft. Nå, men jeg skal bruge 30 af dem, mand, ikke? 30 calculation processors, det kan jeg ikke lave nu, fordi at, jeg skal vente på dem her. De her little bitches. Jamen, vi har kun optaget 16 minutter, så jeg kan lige sove. Det. Fuck, jeg fik et chok, mand, der er zombie der. Tænk bare, jeg går lige ud og viser mine solpaneler. Det gør jeg så ikke. Nå. Se, altså, vi skal jo ikke rigtig bruge meget mere. Vi skal bruge jern. Kortsglas. Dem skal vi bruge 10 af, jo. Vi skal bruge 10 af dem her. Det kræver engineering process, så vi kan bare 10 diamanter. Ja, altså vi skal bare vente. Jeg tror sidste episode, den blev ret lang. Så den her episode, den stopper nu her. Og lige brækker mig. Sådan der. Den stopper her. Fordi jeg ved egentlig ikke rigtig, altså. Jeg skal bare stå og vente. Kan jeg ikke lige se her i? Jo, der mangler stadig ret meget. Så ja, i hvert fald håber jeg nød den video. Please like, comment og subscribe. Husk at spise brød her det. Så kom ingen p. Husk at spise brød her det til morgenmad, for det med bacon æg. Det er noget nødvendigt til brød her det. That's shit. Peace. Men ja, i hvert fald. Peace.